Du må gerne spørge, du fyrer bare løs. Yo. Når jeg skal på scenen, så bliver jeg nervøs. Yeah. Folk, der råber under showet, irriterer mig. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg får mine idéer fra. Jeg er født på Østerbro, men vokset op i Albertslund. Jeg vejer 74 kilo i skrivende stund. Min fødselsdag er 6. juli 1975. I skolen var jeg klassens klovn og altid på tværs. Til og med 10. klasse uden at spore den store flid. På HF holdt jeg fest og lærte ikke en skid. Så jeg har ingenting at falde tilbage på. Men hvorfor fanden skulle man falde, når man er så skrab til at gå? Yeah. Jeg laver sikkert en plakat og en hue til. Yo. Jeg synes, det er skideskæg at lave skuespil. Nej. Du skal ikke have at vide, hvor jeg bor. Jeg vil ikke skrive et show om din mor. Skulle du spørge fra nu? Tør du eller ej? Skulle du spørge fra nu? Så spørg du bare mig. Skulle du spørge fra nu? For hvis du spørger, så får du svar. Hvis altså svaret ellers rager dig. Skulle du spørge fra nu? Sig det en gang til. Skulle du spørge fra nu? Et nej er jo det værste, der kan ske. Så vil du spørge om noget, så få det overstået, og så snakker vi ikke mere om det. Yeah! Jeg har dyrket rapmusik, siden jeg gik i 6. B. Jeg kaldte mig for DJ And, og så har navnet hængt ved. Jeg spiller ikke sjov i fritiden, men kun når jeg er på. Jeg hader kondiløb, til gengæld er jeg vild med at gå. Der kommer ikke en tærkel to, jeg malker ikke succes. Jeg sagde nej til Simon, fordi jeg ikke gad det mere. Jeg hader snak og sladder, og jeg flipper, når jeg hører det. For agter se og høre psykopaten, der kører det. Nej, jeg synes ikke, det er specielt fedt at være kendt. Ja. Selvfølgelig må du sige hej, bare du snakker pænt. Jo. Der er 2 T'er og et H i Madison. Nej. Kan ikke lide hunde, men har altid været en katteven. Ja. Jeg elsker kaffe og smøger, og ja, jeg drikker skutter. Jo. Jeg er buddhist, men jeg er fanden ned med ikke Buddha. Nej. Du får ikke mit nummer. Nej. Du skal ikke give øl og ja. Det er ægte krøller spas. Skulle du spørge fra nu? Tør du eller ej? Skulle du spørge fra nu? Så spørg du bare mig. Skulle du spørge fra nu? For hvis du spørger, så får du svar. Hvis altså svaret ellers rager dig. Skulle du spørge fra nu? Sig det en gang til. Skulle du spørge fra nu? Et nej er jo det værste, der kan ske. Så vil du spørge om noget, så få det overstået, og så snakker vi ikke mere om det. Yeah! Jeg elsker regnvejr, men hader tv-reklamer. Jeg er ikke chauvinist, jeg er tosset med damer. Har ingen sympati for CD-pirateri. Man bør kun brænde de ting, som man ikke kan lide. Mit liv retter carpaccio, og min yndlingsfarve blå. Og jeg skal aldrig være med i det der standup.dk. Lidt sjov er forberedt, men det sker, jeg improviserer. Jeg kan sagtens holde fødderne på jorden. Var der mere? Sko? 43. Gav mit band op for stand-up og har levet af komikken siden. Når det jeg gør, fordi jeg aldrig spilder tiden. Jeg keder mig hver gang jeg laver ting, som jeg har lavet før. Stuart kommer aldrig tilbage, kun hvis han gør. Men nu er det musik, og næste gang bliver det et show. Og året efter sikkert malerier og en børnebog. Har været dedikeret siden første gang jeg stod op. Og jeg blev ved til jeg blev væltet af en blodprop. Yeah. Det er dejligt at få folk til at skraldgrine. Yo. Jeg kan godt lide børn, bare svine ikke er mine. Nej. Jeg vil ikke med på toilettet og tage coke. Nej. Tak, vi bestemt ikke lige høre en joke. Yeah. For fanden jeg banner og synes ikke det lyder slemt. Nej. Det er ikke min skyld at dine børn snakker grimt. Yeah. Jeg synes at politik og sport er mega spild af tid. Hey. Hvad jeg tjener det rager sgu da ikke dig en skid. Okay, vi stopper her. Skulle du spørge fra nu? Tør du eller ej? Skulle du spørge fra nu? Så spørg du bare mig. Skulle du spørge fra nu? For hvis du spørger, så får du svar. Hvis altså svaret ellers rager dig. Skulle du spørge fra nu? Sig det en gang til. Skulle du spørge fra nu? Et nej er jo det værste, der kan ske. Så vil du spørge om noget, så få det overstået, og så snakker vi ikke mere om det. Yeah!